Hej alle sammen. Mit navn er Andreas Vetøe, og jeg er chef for Danmarks Underholdningsorkester. Vi har spurgt nogle håbefulde unge dansere inden for street og hiphop, om de ikke kunne have lyst til at danse til et stykke klassisk musik. De har fået egne kleine nakmusik. Det er skrevet dengang Mozart, han kun var 31 år gammel. Og i dag må man bare sige, det er et kæmpe hit. Det er lavet i over tusindvis af indspillinger og har mere end 30 millioner visninger på YouTube. Vi glæder os til at se, hvad de har fundet på. Altså, når jeg hører den først, så tænker jeg sådan åbning, eller sådan en masse farver, og altså, jamen nærmest som en masse mennesker, der bare kommer ind på en scene, og der bare sådan røde og guld farver, som nærmest som, at der kommer sådan et kongeligt par ind. Pang, farver ud over det hele. Ja, så tænker jeg også, at altså, det går virkelig hurtigt i tempoet, sådan, altså, det bliver sådan udfordrende sådan at følge med i sådan takterne og alt det der, fordi det går så hurtigt. Jamen også fordi den er meget skiftende, fordi der også det der med, at den starter virkelig, virkelig hurtigt, så man virkelig bliver fanget fra starten af. Ja. Mm-hmm. Og så går den helt ned som nærmest sådan, altså jeg så nærmest sådan svaner, sådan nærmest balletagtigt, der, når den gik helt ned i tempo. Sådan en svanesyn. Ja, lige præcis. Et eller andet i den stil, ja. Altså, jeg synes, det kunne være virkelig fedt med sådan nogle altså meget sådan, så ikke elegante bevægelser. Sådan meget med sådan nogle flotte fingre. Flotte arme. Meget elegant. Ja, og så også det her, vi talte med om sådan svanesøg. Ja, sådan noget, med sådan noget drejning og sådan noget. Men alligevel sådan kombinere det med noget af det, vi sådan også plejer at gøre os meget mere i. Jamen, jeg tænkte, man kunne lægge sådan noget, som man plejer at lave måske lidt mere lyrical i. Sådan lidt mere ned på gulvet. Nogle af de bevægelser, sådan, som man er lidt mere vant til at lave, og det kunne passe godt ind. Når vi så står her, Ida, du er ret god til at lave de der pirouetter, ikke? Jo. Til pirouetter. Ja. Hvor mange kan du lave? Det ved jeg ikke. Okay, mange, tror jeg. Nej, man kunne godt lide prøve, hvis du har ikke bare. Put you on the spot. Ej, okay, det er det, vi kører det med. Ja, skal vi ikke gøre det? Jo. Det kunne se ret langt. Vi kan bare stå her, hvis vi bare kommer op langsomt nok. Ja. Så awesome pirouette der, de laver. Hvor bedre det går uden det. Det der så nice ud til gengæld. Ja. Personligt så blev jeg ret glad over at danse den her dans, fordi det var bare så smukt. Altså med vi stod på den der bro og den her setting og sådan noget, det var bare virkelig smukt. Og så med musikken og sådan noget, så man blev sådan helt glad og sådan... Mm. Jeg synes, det skabte virkelig meget danseglæde. Yeah. Det her med, at vi prøvede så mange forskellige stilarter til ny slags musik og sådan noget. Mm. Så jeg synes bare, altså, det var en virkelig fed oplevelse. Altså, når folk ser det, så håber jeg rigtig meget, at de kommer til sådan, at lægge mærke til, sådan, hvor glad dans kan gøre en. Og også sådan, den musik, som man ligesom danser det til. At man sådan, virkelig kan blive bevæget af sådan, musikken og de bevægelser, som man laver og alt det her. Så jeg håber, at, sådan, at de får noget ud af det. Og bliver inspireret måske også til at og måske selv lytte til musikken eller starte til dans eller et eller andet. Ja.